Hi, I'm Karenmarie and I would like to show you the February mandala. Look how beautiful it is. Jeg vil gerne vise jer februar mandalaen i dag. Den er ikke så stor, men den er fin. Og i februar elsker jeg de blå toner. Jeg synes februar er en blå måned. I love the blue colors in February. For me, February is blue. And I think this is very nice with mint and blue together, green. Jeg synes den her, det er nok min favorit, men jeg har også lavet nogle variationer i andre farver. Ich liebe blaue Töne, Farbtöne und für mich gehört das zu Februar. Und das hier ist mein Favorit. Das ist eine Mixpackung, die ich für viele Jahre gehabt habe. Und aus einer Packung kann man ungefähr 3 kriegen. Diese hier, die Dusty, das ist mit dieser Mixpackung gemacht. Das ist ganz neu. Den her Dusty, det er en ret ny mixpakning. Og jeg synes altså også, den bliver smuk der. Hier ist Clear Mix, Clear Blue Mix. Und das ist auch sehr schön und vielleicht sehr kalt. Das kann Februar ja auch werden. Det giver sådan en rigtig kold tone til mandalerne. Og det kan februar jo også være. So these blue mandalas are made in the same way. I have used our new fine comb here. And it's quite easy to do this, and the only thing that's a bit different is this. Altså en lille smule anderledes af den her. Den er rigtig fin, men det er så godt vist på templaten. Jeg har en template her i A4, og så skal I selvfølgelig også have denne her. You must auch diese hier haben. You also need this one, like for all the other mandalas. And for this I have made in 7. So you'll use this blue template to put on. But you don't need a lot of tools. Only these 3. Have a lot of fun with this February mandala and see you again in March. Kan I nu have det rigtig sjovt med at lave det her smukke blå mandalaer, og vi ses igen i marts. Wir sehen uns wieder im März.